excited? Vi skal finde nogle puder til mommy og daddy. Papa, kom. Vi skal finde nogle puder. Kom, Christian. Hvor er mine sandaler? Hvor er farmors sandaler? Jeg tror, I er på vandvognen. Men det er måske overstået. Det er et overstået kapitel. Men du har det i lomme 4 glas derinde. Nej, 3 glas. Men hvor det bliver mig fjerde. Christian, kom, kom, så skal du give mommy en pude. Kom her, Christian. Kom her. Christian, kan du give mommy en pude? Kom. Kom så. Kom. Nå. Hvor skal du hen? Nå, der er puder til alle. Okay. Så, man er på bordet. Nej, dressingen kan du ikke tage den.